Hej, her er vores adskås. Amanda Larsen spørger, hvad er det bedste ved hinanden? Beskriv hinanden med 5 ord. Jeres udseende fra 1 til 10, jeres personlighed fra 1 til 10. Og du skal skrive hinanden som ord, ikke starter. Det er dejligt, du så, du har den bedste, og kærlig. Og dit udseende fra 1 til 10, 10. Og din personlighed fra 1 til 10, 10. Så det er det. Det bedste ved dig, det er din sødhed, dejlighed, næsten det som det som du så sagde til mig. Og dit udseende, det er helt klart 10, og din personlighed, det er også helt klart 10. Så spørger Så Stine Jensen. Kage vs is, kage. Okay. Banken vs Tivoli, pas, kender ikke nogen af dem. Tivoli. Hvor flink, hvor sød er jeg fra 1 til 10? Kender dig ikke. Har jeg ikke rigtig snakket med dig? Hvordan mødtes I? Det spørger Luca om. Vi mødtes igennem en ven, som jeg mødte igennem en ven. Og så kom jeg kører sådan to gange så mødte noget. Ej, det var sjovt. Vi mødte hinanden igennem en ven. Ej, irriterende nu. Og så spørger Luca igen. Hvor mange år er der imellem jer? Altså, 1,5. Okay. Okay. Så spørger han. Ja, så kommer lige nogle diskussioner imellem 2 forskroede mennesker. Rasmus og Tobias gider ikke godt være, at Tobias måske være den dummeste spørgsmål, men stadigvæk. Ja. Og så spørger Rasmus Koldby. Hvorfor er Tobias så ulækker på sit profilbillede? Han er garanteret nok bare bøsse. Desværre, jeg snakker ikke grimt om sådan nogle mennesker, som jeg nok er venner med, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om hun så på, eller hvad jeg gør. Klar, det er helt klar. Det er Ja. Og så spørger der, og så er der en eller anden Maja Gonka, som der spørger, om vi har haft sex. Nej, det har vi ikke. Glem det. Altså, jeg er 13, han er 14, ikke også? Det er sådan lidt... 14,5. Ja, typisk det. Nej, det var sjovt. Okay. Hvad er der ellers? Luk mig lige telefonen. Du kan ikke finde noget problem. Jeg kan fandme ud med sådan. Den er... Undskyld, det var ikke et spørgsmål. Der er faktisk ikke rigtig flere spørgsmål. Ja, det var det. I må hygge derude. Men næste gang vi laver sådan en her, så lad være med at diskutere. Hit ja. Hej hej. Nej, vi tager lige en kære sætning. Selvfølgelig. Hej hej.